Dansk Kirke køber sølvpapirshat til 30.000 kroner. Sølvpapirshat? Til 30.000? Hej og velkommen til ja, en verden, hvor en sølvpapirshat koster 30.000 kroner. Ja, det var det, der stod. En kirke på Fyn, som har en organist, der angiveligt lider af overfølsomhed over for elektromagnetiske stråler, som kommer fra mobiltelefoner og trådløs netværk. Du kan ikke tåle wifi. Så det er simpelthen... Hvorfor læser jeg det overhovedet? Det er så dumt. Jamen det bliver godt lege til, at det passer. Det kan jeg godt sige. Det leger vi til. Altså, hvordan helvede... Hvordan fanden har hun fundet ud af det? Skal vi gå hen og spise i dag? Ja, godt. Ej, vent. Undskyld. Har I wifi herinde? Det har I. Godt, bare skal vi ind. Altså, det er sgu heller ikke fordi, at kirkerne bare buner af wifi. Ah, for helvede, jeg ikke. Jeg har ikke noget netværk her. Vi tager kirken. Det kan godt være, det vil lukke flere mennesker ind i kirken. Fri alle vinder wifi. Kom indenfor. Men 30.000. Altså, det er jo 30.000. Er du overhovedet klar over, hvad man kan få for 30.000? De kunne have fået det her flotte telt. Kæmpe telt. De kunne have holdt en los i live i 14 uger. Du kan få rykket 60 tænder ud, men så skal du virkelig også ondt. De kunne have købt 1 km mad. For eksempel det her lange flyt. Et lang flyt. Og de kunne stadig have penge til at få to små mænd til at lige skære over på midten. På den lange midte. Eller de kunne bare have købt 2.000 ruller stagnol og foldet hele kirken ind i én kæmpe sølvpapirshat. Men nej, jeg vil bare gerne bede om en form for wifi-hjelm, så jeg ikke bliver strålet direkte ind i hjernen. Det kan vel ikke være for meget for langt. Nu må vi også lige tænke, hvem har... Nej, det! Ja, der er wifi på. Okay. Hvad helvede er det? 30.000! Så står han, at hun trukket 30.000 op af kirkekassen, så en kvindelig organist kunne få sølvpapirshat på. Og så har hun også fået tøj med sølvtrådsvævet stof. Altså, hvad helvede? Altså, gå rundt i stagnol, i en form for stagnoldragt. Hvordan helvede kan hun? Hvordan fanden kan hun noget spille? Altså, så kommer man ind i kirken, og så kigger man op. Så sidder der bare sådan en sølvfarvet pølse og spiller, altså. Ja, begynd du bare. Jeg er klar herovre. På trods af det heftige indgreb i kirkemidlerne, er menighedsrådsformanden ikke i tvivl om, at man har taget en rigtig beslutning. Hvordan fanden er den beslutning blevet taget? Men er det egentlig en anerkendt sygdom af Sundhedsstyrelsen? Det? Nej. Men det mærkes jo. Hjernen. Jeg mærker det i hjernen. Både ja og nej, vil jeg sige. Ja, den er anerkendt af mig. Inde i hjernen. Ja. Godt. Jamen, du har i hvert fald overbevist mig. Det synes jeg. Du virker meget reelt. Var det 30.000, du sagde? Altså, hvad er det? Hvad er det? Altså, i det mindste, så kan præsten jo helt selv bestemme, hvad der skal spilles nu. Og hvis I slår op i salmebogen, så vil vores organist nu spille David Guetta med Bad. Jo, hun vil. Det vil hun meget gerne. Det vil hun gerne. Jeg tænder wifi. Jeg tænder dig. Jeg slår ikke fra igen, så spiller David Guetta med Bad. Ned og står der. Organistens sygdom er nu forsvundet. Altså, hvad helvede er det? Nej, jeg kan ikke spille mere. Jeg kan ikke spille mere, David Guetta. Det er forbandet wifi. Det er sygdom. Jeg kan ikke kapere det. Mobiltelefoner, wifi, hjerne. Jeg kan ikke fortsætte. Nej. Det er en umulig opgave, Jes. 30.000. Og vent. Nej. Stop. Tænk. Jeg tror, sørg mig lige, det er forsvundet. Ja, jo. Jeg kan godt. Jeg spiller lidt igen. Det gider jeg simpelthen ikke være med til. Jeg gider det ikke. Det er slut. Jeg udmelder mig. Jeg gider ikke. Jeg udmelder mig nu af Folkekirken. Jeg gider ikke betale til deres mobilhat. Så, det er slut. Jeg er ude. Og en svag wifi-hjelm. På med noget wifi. Jeg tror, der er ved at ske et mirakel. Lige netop nu. Ja, sørme! Ja, nu er det væk.